En havhave, det er faktisk en slags kolonihave, bortset fra, at vi ikke har hver vores lille lod. Vi dyrker hele det der store areal, vi har ude i Ebeltoft Vig, i fællesskab. Det er nogle fine strømper, vi fik lavet. Man kan dyrke muslinger, tang og østers. Det vil sige, at man kan få friske råvarer og få frisk havmad, sund havmad på middagsbordet derhjemme. Man kan dyrke det sociale fællesskab. Man får dyrket friluftsliv. Og man får også nogle gode naturoplevelser. Det er jo et fantastisk sceneri at sejle rundt ude på Vigen med Mols Bjerge som bagtæppe. Så gør man faktisk også en lille forskel på havmiljøet. Det er nemlig sådan, at når man dyrker de her havets afgrøder, kan man sige, tang og muslinger, og specielt når man fjerner dem, så bidrager man til at forbedre havmiljøet og øge biodiversiteten.